Okay, har du sat der på hardcore niveau, seriøst? Ja, det er det sværeste niveau der. Oh my god. Hvis vi mangler en mand. Men hvor, hvem? Hvem er der med her? Det er mig. Hvor rev? Hvor rev? Hvor rev? Rev han er. Det var fandme hurtigt. Ja. Hjælp! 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 Men hvad? Nej, det er nok. Hvad er det dig? Ja, det er mig, det er mig. Vi løber sammen nu. Vi... Rev han var dårlig sidst. Ja. Ikke hop ned i de huller der, det har vi gjort flere gange. Flere gange? Der dør man, det gør man. Hvorfor lærte de ikke det første gang? Fordi jeg hoppede i, og så sagde jeg, at de andre skulle lade være med at hoppe i, og så hoppede de alligevel. Så det for helvede. Der er et hul i væggen. Hvad gør det? Jeg har ikke fjerneste det, ikke? Nej, vi skal stadig kort. Nej. Ja, bare use jer. Safe room! Vi er færdige, drenge, vi skal blive færdige for satan da. Drenge, I kan ikke være efter mig, Frederik. Nej, er Frederik død? Jeg gør det. Jeg skal ikke løbe. Du er tyk! Du er grim. Han er død. Ham er, han er rigtig død. Han er blind. Han er blind, han er ikke død. Han er blind. Altså, drenge, jeg dør snart. Du skal gå ud og lægge dig ud, sæt dig ud i et skab. Ja, det er for sent. Jeg er sådan lidt død. Ud af skab. Ud af skab. Nej. Nå. Ja, jeg var fucking død! Igen. Bare fordi han er blind, betyder det ikke, at han ikke kan lugte dig, Frederik. Jo. Hvad er en smiler? Lige pludselig kommer der en smiley. Bare stå helt stille, bare lad være med at gøre... Tænk, vi laver lige mod. Frederik! Nå, du er en. Jeg tænkte det samme. Nej! Men hvad? I fik jer selv dræbt! Ja. Frederik! Din fucking spastiker! Hvor er I fucking dumme! Jeg gjorde det også. Jeg ved, at jeg skulle meget gerne være sådan her over et eller andet sted. Godt arbejde, Frederik. Hvad fuck laver man? Og min sanity gik lige til critical, ud af ingenting. Wait, what? Ja, nu kan jeg godt bruge en orange juice. Ja, jeg har noget juice til dig. Nej, nej vel? Jeg fik den ikke. Nej! Rev, lyt til mig nu. Jeg løber nu, okay? Altså, jeg har medicinpiller, og så har jeg en liquid pain på mig. Jeg ved faktisk ikke, hvad liquid En eller anden syg hovedblanke. Jeg har... Jeg rever. Stå stille. Jeg står stille. Stå stille. Hvor er rev hen? Hvorfor så ham den vej, jeg rev, du idiot? Det er den vej, vi skal. Ej, det kan vi ikke. Ej, det kommer ikke til at ske. Altså, kan jeg gøre noget? Kan I på en eller anden... Han kommer nu, dreng. Han er der nu. Drenge. Pas på dig, han kommer mod dig. Du skal ikke stå stille. Oh, what the fuck? Jeg skulle bare stille, jo! Han er bag os, drenge, han er bag os. Nej, okay. Nej, bare lad være. Holy shit! Drop bandagen, Mikkel. Det er hvis en af os dør, så kan vi res. Vi ved ikke helt, hvem der dør. Mikkel, hvis du trykker en spil, så kan du se, hvad det gør. Giver plus sanity med. Der står sgu da minus sanity. Nå, jo, men plus sanity, det er en dårlig ting, Mikkel. Det betyder, du får mere sanity. Ja, det gør det egentlig. Ja, der er nok også en grund til, at det er rød. Jeg drikker den nu, Rev. Okay, prøv at drikke den. Det er virkelig dårlig timing, fordi jeg har lige brugt bandagen på hvis Mikkel. Jeg sagde det, du skulle drikke det, din idiot! Altså sådan, der er ikke... Hold i din flasken! Men jeg smadrer antagelig op. Fuck, jeg smadrer dig! Riskiks. Kom her. Hvad skal jeg? Nå, på mig her. Ej, ved det mener du ikke. Og mig og Frederik, vi ved, hvor keypadden er. Det ved Frederik ikke, nej. Det er det forrige rum, Michael.
Ja. Da Monster kom efter os, og så var Monster gået, og så stod jeg og snakkede med Frederik om det, og så kommer Monster bag mig. Jeg bliver bare ved med at snakke til ham, og han begynder bare at løbe. Nej, det er fint. Man får bare et skære, så okay. Goddammit! Drenge, jeg er så nukket. Jeg er nukket, drenge. Jeg er lige blevet nukket. Jamen for helvede altså, det er derfor, de står i faktisk hvorhen. Hvad? Hvem har bandage? Jeg ved ikke, om der er... Har vi ikke flere bandager? Jeg har ikke bandage. Jeg har helt No way. Hvad Jeg gjorde ved ikke, hvad der I? skete. Oh my god, altså, hvor er det dumt. Nå, vent, er vi videre? Nej, vi starter helt forfra. Nå. Ah! Fuck! Guys. Jamen altså. Mikkel, mit sidste ord, det var, men i det mindste er Mikkel i sikkerhed, medmindre han er død. Ja, jeg hader godt det der. Jeg har den. Altså, det er Åh, det var ikke sjovt, det der. Den her. Hvorfor er det så mørkt, mand? Nej, der er ikke at være, nej. Guys, jeg kan ikke se noget. Mikkel, følg min stemme. Jeg kan ikke bevæge mig. Men hvorfor er du stadig den der? What? Nå, du blev angrebet af den. Oh shit, jeg er degraded. Og det ikke er en goth Jeg er critical. Jeg er glad for, at du ikke hørte, hvad jeg sagde. Jeg hørte udmærket, hvad du siger. Nej. Sagde du ikke, at du ikke er så meget til? Nej, det er bondage, du ikke er til. Nej, det er ikke lige mig. Som udgangspunkt er det heller ikke mig. Men hvis der kommer en rigtig bad bitch, så siger jeg ikke nej. Hallo, hvem end der står bag os? Du skal fucking komme tættere på. Altså... Idiot. I skal passe på med bare at stå stille. Han kan stadig angribe jer. Nej, jeg løber bare videre til næste rum. Vi lutter bare hurtigt, okay? Lut hver anden rum. Er der andet rum? Ikke indtil videre. V her. Vi skal have Frederik ud. Vi tager den her, sådan her. Fordi du rev jeg, vi plejer bare med sådan. Okay. Frederik han skriver til mig. Frederik han skriver, Frederik er død. Eller han har skrevet hjælp. Monster! Jeg tager det første, Frederik? Frederik, jeg har lige givet min bandage til V. Jeg har en på mig. Jeg har droppet den sidste. Jeg har